at jeg vil tegne noget, som man ikke skal gætte, hvad er. Fordi det er ikke rigtig noget. Det er bare noget, som er sjovt at tegne. Den tegnede jeg rigtig mange gange, dengang jeg var lille. Jeg tog en sort tus eller farve. Skal vi se, om den her dur? Nej, ikke ordentligt. Jeg tager lige en anden. Jeg tror, jeg tager en farve så. Jeg kan også tage en kuglepind eller et eller andet, ikke? Og så tegner man noget skud og mudder. Hvis man har en lillebror eller en lillesøster, så kan man jo få dem til at hjælpe med at tegne skud og mudder. Upti. Og så går man bare i gang med at vælge de farver, man allerbedst kan lide. Jeg har sådan en neongrøn her, jeg rigtig godt kan lide, men den skal lige spidses. Lidt. I hører på lyden. Så. Nu er den lige blevet spidset. Lyden stoppet. Yes. Og så begynder man bare at farve. Man vælger et felt. Jeg tror, jeg tager det her. Og farver det. Åh, så er det. Hup, den skubbede sig selv ud. Det er ikke meningen. Den her farve skal vist smides ud. Godt, det var et stort område, jeg skulle farve. Sådan der. Kan vi se? Prøv lige at hive. Ej, det har jeg altså aldrig prøvet før. Ej. Tror I så? Måske kan jeg bruge den her. Ja. Jeg gemmer den. Hvad har vi ellers af gode farver? Oj. Orange. Så farver jeg et andet felt orange. Ja, ja, ja. Gul. Det gul felt. Lilla. Og der er et lille bitte felt derinde. Hvad farve skal jeg lave det? Så, det behøver ikke at være perfekt. Blå. Og sådan her bliver man bare ved. Wow, det var lige mine farver, der væltede. Hørte du det? Bonk. Laksefarvet-agtig. Man kan jo godt bruge den samme farve flere gange. Ej, den skal vist også lige spidses, den her. Man kan godt bruge den samme farve flere gange. Det gør måske bare, at tegningen hænger lidt bedre sammen. Derfor ligger de farver, jeg har brugt her. Ah, nu får den godt fat. Kan I høre det? Så. Kan I høre, der skiftede lyden? Så er den spidset. Ta-da! Ej, den er pæn. Jeg ved ikke helt, måske noget sådan lidt pink-rød-agtigt. Jeg kan godt have en, der er lidt mere lyserød end den her, ikke det? Åh, men den skal også spidses. Det klarer vi lige. Er I klar? Så prøv at høre første lyden på en måde, og så når den er ved at være spidset, så skifter lyden lidt. Kunne du godt høre det? Det er en lille bitte lydændring.
den minder meget om den der, hva'? Bare lidt lysere. Ah, det er næsten lidt øvre, det var den her, jeg tog til den store her. Sådan er det. Det kan jeg lave anderledes en anden gang. Ja. Skal vi lige spole lidt frem? Eller vil du godt... Ej, du kan lige se en farve mere. Jeg har nemlig også sådan en neon-orange. Den kan jeg rigtig godt lide. Prøv lige at se den. Prøv lige at se, hvor flot den er. Jeg tror, jeg skal have købt nogle flere af de her neon-farver. Jeg ønskede mig dem i fødselsdagsgave. Jeg synes bare, de er så pæne, de der to neon-farver. Har jeg ikke flere af dem? Nej. Det må blive et fødselsdagsønske. Samler de grønne her i nærheden af hinanden. Se, tre forskellige slags grønne. Det er meget pænt sammen, ikke? Så der er lidt grønne farver, lidt orange, sådan laksefarver, og så er der sådan lidt blålilla farver. Måske lige finde lidt blålilla. Den her måske. Det er en lille bit farveblyant. Det skal helst ikke ligne den anden for meget. Nej, den er anderledes. Den kan vi godt tage. Sådan. Det skal nok blive godt, det her. Så er der kun to små felter. Ah, der er også en derovre. Så er der kun to små felter tilbage. Hvad farve synes du, jeg skal lave dem? Jeg tror, jeg laver den ene gul. Nå, og så det sidste felt. Er det lidt svært at se, om der er altså en farve derinde? Det er den her. Den er altså farvet. Det skal være en farve til det sidste felt, som ikke er lige i nærheden af den. Skal vi tage den der? Mærkelig. Lad os se. Ja, ja, det bliver fint. Så. Et ægte abstrakt kunstværk. Det er da blevet rigtig fint, hva'?